Vidste du, at hver gang vi bruger Instagram eller Snapchat, så efterlader vi os faktisk fodspor? Hvis jeg for eksempel har været inde og se på en ny computer på nettet, så dukker der lige pludselig en masse reklamer op for computere på Instagram eller YouTube eller alle mulige andre steder. Prøv at tænke på, hvis vores verden fungerede ligesom Instagram eller YouTube. Mange mennesker deler billeder af sig selv, deres familie og venner på sociale medier. Men nogle gange kan man ikke selv styre, hvor de billeder så havner henne. Det vil se sådan ud i virkeligheden. Google tror ofte, at de ved, hvad du vil søge på, fordi de ved, hvad alle andre plejer at søge på. Derfor kommer Google med forslag til din søgning. Sådan vil det se ud i virkeligheden. Thor og Camilla sidder og har en hyggelig samtale. Camilla spørger Thor, hvem... Hvem er jeg? Hvem er Don Domingo? Hvem er du? Hvem er det, der banker? Camilla får endelig stillet sit spørgsmål. Hvem er det derovre? Thor svarer, jeg er ikke sikker. Var han... Hans? I kjole? Hos sin far? I lommen på sin mor? Thor og Camilla undrer sig over, at Google ikke lader dem have samtalen selv og går. Når man går ind på en ny hjemmeside, bliver man tit spurgt, om man vil sige ja til cookies for at fortsætte på siden. Cookies bliver brugt til at gemme ens oplysninger, og de er nødvendige for mange hjemmesider. Sådan vil det se ud i virkeligheden. Thor og Camilla går ind i en butik. De bliver stoppet, og personen siger, at de skal sige ja til cookies her. De går ind i en ny butik, og endnu en gang skal de sige ja til cookies. En ny butik vil også have, at de siger ja til cookies. Cookies. Når man bruger apps, giver man virksomhederne bag lov til at følge med i alt, hvad man laver på sin profil. Sådan kunne det se ud i virkeligheden. Camilla og Thor mødes. Thor siger kægt. Hej Camilla, hvad så? Hvordan går det? Camilla svarer på Thors spørgsmål. Det går godt. Jeg har... Thor og Camilla kigger undrende på hinanden. Camilla og Thor har givet en app-sekretær lov til at skrive alt, hvad de siger ned. Alt! Når man følger en ny person på for eksempel Instagram, så tror appen, at man gerne vil følge personens venner. Sådan vil det se ud i virkeligheden. Camilla og Thor støder på hinanden. Thor siger, hej Camilla. Camilla spørger, hvordan går det? Thor svarer, det går mega godt. Hvad med dig? Camilla siger, det går rigtig, rigtig mega, mega godt. Ej, hvor skønt, siger Thor. Nå, nu må jeg løbe. Og Thor smutter. Fordi du lige er blevet venner med Thor, kunne du så også godt tænke dig at følge hans venner? På nettet bliver man altid bombarderet med reklamer. For eksempel, når man ser en ny video på YouTube, hører en sang på Spotify eller ser et billede på Instagram. Sådan vil det se ud i virkeligheden. Vi sætter altså rigtig mange digitale fodspor, når vi er på nettet. Og det er jo også super smart, fordi det gør det meget nemmere at finde vej på nettet. Men det er også lidt skræmmende. Jeg synes i hvert fald godt, det kan være lidt svært at finde ud af, hvad man giver en app eller en hjemmeside adgang til. En tommelfingerregel, jeg bruger, det er, at der er ikke noget, der er gratis. Det vil sige, at hvis en app den er gratis at downloade, så bliver den nok betalt af enten reklamer eller de oplysninger, du giver om dig selv, når du tilmelder dig appen. Vi ses.